står vi her i Valby, København. Og så har vi en Galera Stanker, også kendt som Grillen. Og det er kameramandens. Den er over 85 på toppen. Rimelig godt optræk. Så går vi over til min ene karet her. Der er ikke en PVR. Den går 80 på toppen. Det er en fin maskine. Så går vi lige over til mit vidunder herovre, som er en Galera Runner SP Sport. Skal lige, det er en fin maskine. Også det her for eksempel. Der er allerede ved at dø for strøm igennem batteri. Som I kan høre, den puster lidt mig i. Så det er en fin maskine. Så tak herfra.